Det var en smuk sommerdag. Mine venner og jeg var samlet for at se, om vores kæledyr var lige så gode venner, som vi er. Det var en slags eksperiment. Og det er der, jeg kommer ind. Men først overraskede jeg dem alle sammen med gaver. Emma fik en videokamera-hat. Stephanie, en tennistræningsrobot, som jeg også havde programmeret til at kunne servere desserter. Jeg lavede et skateboard til Mia med et mini-skateboard på siden, så hende og Toffy kunne skate sammen. Og Andrea fik et par højtalere med indbygget bevægelsessensorer. De spiller den musik, der passer til energien i rummet. Vi havde besluttet, at det kun var Sobo, der skulle optage venskabseksperimentet. Men så kom Emma med en virkelig god pointe. Hun sagde, at det altid var godt med forskellige perspektiver. Så jeg skilte hendes kamerahat ad og satte et kamera på hver af vores kæledyr. Så var vi klar. Alt, hvad vi skulle gøre nu, var at vente. Jeg vil vædde på, at vores kæledyr gør præcis, hvad de plejer. De nyder bare dagen. Hvor er det skønt. Bare hæng ud og slap af. Åh, nej, hvad sker der? Hvad sker der? Stakkels Daisy. Jeg tror, hvis det ikke hun kunne modstå den lækre gulerodsfarve, som tennisboldaffyringsknappen har. Jeg ved ikke rigtigt. Toffy har aldrig set en tennisbold, han ikke kunne lide. Hey, det kan godt være, at Toffy kan lide tennisbolde, men han ved godt, hvornår han må spille og hvornår han ikke må. Desuden tror jeg, at Cleo har noget, hun vil sige. Gentag efter mig. Jeg gjorde det! Hey, du sagde, hvad hun skulle sige. Og hvis vi skal tale om, hvem der gjorde det, kunne det da lige så godt være Sobo. Nej, I stedet for at gætte på, hvem der gjorde det, skulle vi så ikke hellere se, hvad der er blevet optaget, så får vi at se, hvem der har gjort hvad. Vi tog hen til mit laboratorium, så vi kunne se optagelserne. Det var tid til at se kendsgerningerne i øjnene. Stephanie, det er virkelig godt ting at komme solsikkefrø på toppen af kagerne. Jeg får de her cupcakes, der smager ekstra lækkert. Jeg har ikke kommet solsikkefrø på. Rengøringsfunktion. Rengøringsfunktion. Rengøringsmission fuldført. Og se lige der. Åh, der mindede de også lige om, hvad rigtige venner gør. De hjælper hinanden i stedet for at skyde skylden på hinanden. Det var jo bare et uheld. Jeg hader, når min hund er klogere end mig. Se på det på den her måde. Venskabseksperimentet er en succes. Analysen af data viser, at vores kæledyr er venner, ligesom vi er. Venskab er det vigtigste, vi har.